her efter pausen. Gregus med Jørgens Bakbo. Og Keita kommer op. Undskyld, det var Chorizo Kor, der kommer op og får hættet udligningen i mål. Hjørnesbakke fra Jan Gregus, og det er altså Chorizo Kor, der springer højere end målmand Da Silva. Og fortjent, må man sige, udligning. Og en fin aktion af Chorizo Kor, der viser sin luftstyrke. Her ser vi ham. Kommer højt til værs, også højere end Nattestad i det norske forsvar. Fortjent udligning og flot mål af Chorizo Kor.